Jeg tror, hvis du kigger på aktiemarkedet, det helt store event, der skete i oktober, og helt klart, at markedet fik lidt større tiltro til, at politikerne i Europa vil komme op med en holdbar løsning på problemerne i Sydeuropa på længere sigt. En af grundene til, at vi gjorde det så bra i oktober, er helt sikkert på grund af noget af det, vi gjorde i de 2 måneder før oktober. Altså mens der var panik på aktiemarkedet, så gik vi ind og vægtede os op i nogle af de aktier, som blev set på som værende risikofyldte, men som vi synes, at de fundamentale faktorer egentlig var uændrede. Så vi vægtede os eksempelvis meget, meget kraftigt op i et selskab som AkzoNobel. Det vanskelige er dybest set at sørge for at holde sig til ens filosofi og stil, altså se igennem alt den støj, som er i øjeblikket, og fokusere på det, vi er gode til. Altså, vi behøver ikke se den endelige løsning på problemet, så jeg tror sagtens, at vi kan se fornyet panik i månederne fremover. Og jeg vil sige, at også det med at se en tegn til forbedring, så tror jeg, det er meget, meget vigtigt at se skelne mellem aktiemarkedet og skelne mellem økonomierne. Altså det er klart, at kommer der en holdbar løsning i morgen, jamen, så vil vi se en forbedring i aktiemarkedet meget hurtigt.